Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi sådan en lille challenge, som den går mindre godt. Det er sådan en only vending machine challenge. Og det prøvede vi, fordi vi troede man kunne faktisk få flere ting af den samme vending machine, men det er jo åbenbart fikset, så det kan man ikke mere. Men vi prøvede alligevel, og det gik ikke så godt. Fordi man, det var sådan noget, man skulle sprede så meget ud, og så var der tit en der døde, og så var de andre fucked, og så var der også tit man ikke fik en shotgun. Og der er også nogle gange, man næsten aldrig fandt nogen vending machines overhovedet. Så det var svært. Meget svært. Men ja. Jeg vil ikke, sige, at det gik godt overhovedet. Vi fik vist det enkelt vind, så meget kan jeg sige. Men det er også det. Men uanset om det gik godt eller ej, så havde vi det sjovt. Og det er det vigtigste. Det skal man huske. Jeg havde det for sjovt. Jeg ved ikke, hvad de andre. Ej, jeg blev lidt tillid på det tidspunkt. Men ellers, udover det, så var det godt. Hvis I har lyst til at støtte mig, så kan I gøre det ind i itemshoppen ved at skrive kønne ned i supporter creator og trykke accepter, og så støtter I mig. Så kan I for eksempel købe den her smukke pickaxe. Bedste pickaxe i spillet. Måske. Jeg kan godt lide den, jeg synes den er sød. Hejo, Kana. Goddag. Så skal jeg lige love for, at karma det strikes, hva? Det er sgu heldigt. Get absolutely hacked, mate. What the fuck? Men hvad er der sket egentlig? Der er sådan noget two-factor authentication, åbenbart. Mm. Som jeg ikke har slået til. Og så tænder min PlayStation i går, dengang du er gået, før jeg tænkte, jeg vil alene have det skin. Jeg skal åbenbart bruge en eller anden kode med min sms, men jeg mener ikke, jeg har slået det til. Og det havde jeg så heller ikke. Det er en anden, der har gjort det. Det er et kæmpe joink. Det er simpelthen kan du ikke bare lave en ny kode, eller en ny bruger, og så bare logge ind med din Fortnite? Jo, men det, vi har stadig sådan noget PlayStation Plus, så jeg har en masse spil på den account, så jeg vil gerne have det tilbage, hvis jeg kan, ja. Ja, okay. Så ikke noget nyt skin til mig i dag. Har du været sætte din PlayStation op på grund af det? Wow. Det er krat i med karma, hva' kønne? Wow. Jeg er nødt at gå min vej for en gang skyld. Absolut in this. Oh, shit. Men det er healing, må man godt. Sløb, fømmel, hvad var det ellers? Suppress pistol. Er vi klar? Suppress pistol. Suppress pistol. Nej. Jo. Nå. Okay, fint, men det er dårligt valg, det der, dreng. Okay, 3, 2, 1, go. Fuck. Bimse, der må gøre noget. Ah! Og han er død, ja, så det... Oh my god, ja, vi skulle have tonsøv. Det er dumt, det er det. Pickaxe, jeg må tage den der suppress pistol nu. Med 8 skud i. Hvor en har en pump. Yes. Lille af vending i tanken. Der er en lille af tanken. Der er en guld inde i midten. Jamen, vi skal lige have den her. Der er pump i tanken. Oh shit. Jeg refresher den her. 3... Nej, okay, vi gør det på... På 40, på 40. Så gør vi den på 40. Okay, på 40. Okay, det er selvfølgelig uheldigt, at det her kan sammen. Der var en, der gjorde det langt før. Ja, den var det på 40. Den var det på 40 med mig. What the fuck? Den er derinde. Tak. Man kan ikke se en skid med bananen. Nej, derfor du ikke skal have bananen, jo. Eller tage alle våben, hele tiden. Jo, det var meget. Der er der ikke nogen kuldvending herinde. Jamen, så har de jo nok brugt den, mate. Oh my god. Ren og går lute, eller hvad? Der er en liv siden af mig. God liv siden af mig. Har de set mig? Nej, de lå mod bømse. Perfekt. Den har også taget den vending. Og der sidder en derinde, der er lige... Fuck. Ja. Jeg har bare lyttet. Ja. Oh my god. Nej, lad mig nu være. Hvad har jeg gjort dig, mate? Og så rammer han mig headshot. Men fucking effort. Oh my god. Jeg havde ingen mats eller noget. Jeg havde det, jeg spørg. På et launchpad? Oh my god. Jeg kan ikke rigtig holde til at blive ramt af zonen overhovedet. Det... Jeg dør. Han er så lover mere. Ja, jeg er død. No. Oh my god, det var choken. Der er 6 HP, du kan ikke overleve storm. Kan du kravle ud? Det kommer jeg ikke til, jeg har fanget en box. Okay, det var for evigt, der står med. Der er 5 bolde. Der er ikke nogen vending i lonely. Den er heller ikke spawnet. Den er heller ikke spawnet. What the fuck? Den her er heller ikke spawnet. Jo, godt kan man sige. Jeg var ved 3, og ingen af 3 nærmest. Hvorfor er der en op her bag den? Den blå.
Der er en tagget. Der er ikke nogen med loot. Fucking hell. Der er ikke noget våben i. Jo, der er en tag. Nope, der er to bål og en big shield. Jeg er ikke noget, der er en tag, men Energy, Mr. Savage, and Beat. Nice. Der er en blå her. Sådan. Og der er en pump i. En pump. Den er vundet. Vi startede i Lonely. Nu er vi i Horn. Og vi har været hele vejen rundt, og vi har fundet, to. Ja, og den ene havde jo kun den ene havde våben. Ja, jeet. Og der er en der, fuck helvede, der er en ude foran. Okay. For helvede. Ja. Der er nogle 110. Nu dø. Jamen Jeg har one shot. Oh shit. Oh wow. My god. Vi er over. Oh, jeg troede ikke. Nope. Der kan vi sgu ikke nå fra med en pump. Ja, folk her. Tak, jeg tager den. Du skal nok give den med. Jamen, jeg har taget den. Okay. Hvor er bossen? Lige siden af. Han er en bot. Hey, bossy. Men altså. Han venter ikke mere i lilla. Men P90. Dit skin, hvem han... Oh fuck, jeg læser også. Jeg tager ikke med. Jamen, hvor fanden står han hen? Okay, han. Han er nok. Don't do it. Jeg har en blå ven her til en af jer. Ja, jeg skal lige væk. Min bold, den har en 20. del HP. Den døde der. Ja, muligvis folk har omkring... Lad mig være. Hallo, jeg kan ikke være med at jagte mig fire mand, helt ærligt. Jeg skal ned og hjælpe køn. Ja, det kunne være en god idé. De har bold, eller hvad? Ja, er de hoverboards? Selvfølgelig er de hoverboards. Jeg har ikke noget våben. Køller. Jeg er lige på mig. Helvede da. Oh my god. Okay, der er en lige på mig her. Lad mig være. Lad mig være, mate. Du keder dig. Mate. Lad mig være. Mate, hvad har jeg gjort dig? Der er en, der launcher på mig. Ja, men der kommer. Der lander en lige på mig, så jeg har ikke noget våben. Eller jeg har den her selvfølgelig, men der lander helt hot, hedder det. De har shotgun for alt muligt. Jeg ligger den shotgun her, vel? Ja. Den her var ikke sådan her. God. Lander, hvorfor skal der lande fire mand på mig igen? Det er tre mand, hvor mange der er. Oj. Jeg opdager en. Ja, han er første vindue. He cannot find me. Han død. Hans teammates kom. Nej, han er en anden hold. Det er det, jeg skjort. Oh my god. Hvor er du ude af banen? Er du ude af basen? Yep. Jeg røg hele vejen ud i stormen. Eller sådan, jeg landede lige på kanten af stormen. Det er selvfølgelig uheldigt. Det hedder, har du? Okay. Ej, hvor står de bare stille alle tre. En nok. Ja, tak. Nu har jeg ikke flere. Ja, der kommer drive by'en. Nej, der er også en ude vest. Jeg har klingers. Au, han står bare holdet på. Der er en layman ude vest, vi kan fokus ham. Ja. Lama dead. Op der med kæden, ikke det er sjovt. Nå, fuck, det kan jeg nok ikke. Han ramte 100. Han er død. Han... 30. Absolutely joint. Han har skjold. Han er ikke med skjold. Oh shit. Han er nok. Hvor er den på dernede at skud? Jeg har ikke ham, men jeg tror, det er skud. Ja, der er en, der skal lige ned. Au, what? Jeg blev lige snabbet. Jamen, det gør jeg også. Jeg ved ikke, hvorfra. Nå ja. Jeg ved ikke, jeg tænkte, det var min trap, jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Så er der ikke noget her. Okay, han ser meget klueløs ud. Han kigger på mig. Det er bortyp. Han er død. Han var alene. Nå. Han ser meget klueløs ud. Han bygger sig op og nok. Nice. Lene. Oh fuck, han er et. Okay, jeg vidste, at han havde min. Det var da min krabbe. Oh my god. Er en lilla her. Hvad er der i den? En minigun, en rift og duelis. Det bliver duelis igen.
Hvem har jeg det med at finde, åbenbart? Kommer han kommer ind, ja. Dobbelt HS, det gør avs. Bøstet en, der er en til. Kommer her. Jeg har bare intet skjold, men kommer. Jeg har ikke nogen mats. Jeg har 200 mats. Gønne, du bruger skjold af at forpille sig, ikke? Det er rigtigt. Og det er der. Jeg står på det her. Nok. Hvad f***en nokket to gange. Kom her igen, mate. Jeg ryger der. Nokket en derhen. Det er kommet, der var en helt op. Der er en 35 hvid. Han er, ja. Der, ham der, ham deroppe, han er mega low. Et skud-agtigt. Jeg vil skudt på de andre. Han er nice. Død. Au, for satan, jeg har ikke... Ja. Ja, vi kan se det. Ham der sødeste, han kan se det. Vi har brugt solen kommer noget skubber os. Ja. Ja, bag den, hvad? Det var langt væk. Der er også en deroppe. Ja, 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 jeg når ikke for dig med. Den er ikke nok. Nice. Okay. Got on! Sådan, det er. Hold da kæft, det var intenst, og jeg fik kun et kill, men det er lige meget. Hush! Det er isko-effekten, det der. Hot i med isko-effekten. Shotgun. Der var det muligt, hvis jeg lige snød en modstander, og det følte jeg lidt dårligt med. Han, jamen, han så, jeg var en bold, så han gik bare, altså, lad være med at gøre noget ved mig overhovedet. Og så der kunne han lå forbi mig, og så læser han i ryggen, men ja. Dårlig stil. Så må han jo lade med at vende ryggen til, kan man. Du får aldrig trust til nogen i en bold igen, om der. Nej. Der var den bagfra. Der kommer to. En laser bagfra, en nok bagfra. Stop det, stop det. Kommer en mere op. Hurtigt. Hush. What? Det er sgu kalkuleret, det. Jeg fandt min shotgun. Sådan. Det må være bare en af, ja. Der er heldigvis matchet, og sindssygt, jeg havde ellers 0. Åh, ja, det er ikke rigtigt, kunne faktisk godt være fanget. Ja, det er fun, der har været engang, kan jeg huske. Ej, det er altså fortjent. Så må jeg jo komme. Ja. Jeg bliver nødt til at gå. Ja, bare smak for mig. Oh my god, det rammer ham. Okay, der er en, der rammer 180, han døde ikke. Ja, nok en af her. Jeg er død. Jeg har bandage. Jeg drop ned. Der er to personer lige der. Jeg er rigtig tænd over for en person lige nu, men sådan er det jo. Han blev nok i stormen. Nej, kill. Der er fem hold. Nej, det er det, at det ikke gik så godt, så jeg tænker, at jeg prøver lige et par solo games og se, om det går bare en lille bitte smule. Is, et ud. Ja. Så heldig det her spil, hva'? Pump, yeet, pump og pump. Og hvad er det sidste? Bare lige for at tjekke. Det var det, der jeg lavede. Der kom sgu ud. Og en vending. Det var kæmpe meget en ære. Yep. Selvfølgelig. For det er mig. Tak. Han er third party, for hvorfor ikke? Er der en SMG eller noget? Det bliver en sniper.
fuck. Ja, en bot. Mate. Meget bedre strategi. Det er selvfølgelig ret uheldig timing. Det er det da. Det vil jeg da ikke lægge skyld på. Jeg er ikke rigtig mæt til det her. Glad for, at det var ham, der bombede mig. Ja, kom på mig. Mate, jeg har heller ikke fint hånd i. Hvor ser du klokker? Du kan opdage, så har jeg ingenting. Ja, hvor er jeg henne? Du er fame dygtig med den SMG. Du er så dygtig. Du er så fucking dygtig. Og en død kill til ham. Oh my god, hvorfor er der ikke en eneste vending? Så bliver det et sidste game. Og det bliver nok også dårligt. Jeg ved, at man kan få et våben den her gang, det kunne være rigtig dejligt. Men uanset hvad, hvis I kan lide den her video, også selvom det ikke lige, måske ikke det bedste. Det jeg spiller ikke så godt i dag, men sådan er det jo. Men alle har ofte dag. Jeg har en kæmpe ofte dag i dag. At det så er challenge samtidig med, det er selvfølgelig uheldigt. Men hvis I synes om videoen, så abonner da eventuelt, hvis I ikke gør det allerede, og så smid gerne et like også. Og hvis I bare synes, jeg er en bot, fordi det er også lidt nu, så så må I godt dislike. Lige i dag må I godt. Det er jo en heavy sniper. Ikke lige det, jeg havde håbet på umiddelbart. Fuck. Overhovedet ikke det, jeg havde håbet på umiddelbart. Han er faktisk god. Det er jeg heller ikke, men... Det var heldigt. Skraldebang. Det var sgu en YouTuber, det der. Okay, hvorfor er der så mange mennesker i fail? Og han har shotgun, selvfølgelig har han shotgun. Mate. Jeg har ikke en shotgun, kan du ikke se det? Men han er ligeglad. Fuck af. Oh my god. Give me a fucking break, will ya? Oh my god. Er det ham? Jeg forstår ikke, er det en anden? Jeg kan bare fight, det er helt fint. Helt fint med mig. Åh, man kan se det. Oh my god. Selvfølgelig endnu en læs. Ej, jeg elsker det. Der er sådan en shotgun. Så læser han mig selvfølgelig også med sådan. Hvorfor? Jeg ved ikke, om I kan fornemme det på mig, men jeg har det ikke så godt med det her spil i dag. Nå. Bedre held næste gang, som man siger. Uanset hvad. Så må jeg nok sige tak for denne gang. Det blev sgu ikke til meget, men altså. Jeg havde det sjovt indtil nu. Fordi det der game, det irriterede mig godt nok lidt.
ingen shotgun, og så lander der folk på mig hele tiden, lige efter hinanden, og... ja, ja, sådan er det nogle gange. Det kan være, det går bedre i morgen. Men i hvert fald indtil næste gang. Hej hej!